selvom hun svarer. Hej allesammen, velkommen til Dagens Vlog. Jeg sidder her med Vedkendt Dansker. Hvad så? Og hvad er det, vi laver? Jeg hører en sang på YouTube. Yes. Det skal lige siges, at grunden til, at vloggen den kom op i dag, så blev der to i dag, og det er simpelthen fordi, at jeg havde nogle problemer i går, da jeg skulle uploade vloggen, at den gad ikke at komme op. Så derfor så kommer der to op i dag. Så det er faktisk meningen, at vloggen fra i går, den skulle komme op, det gjorde den så ikke. Så vloggen fra i går, den kom simpelthen op i dag. Så ja, det gik lidt kuks i det. Men det lykkedes der til sidst, og vi sidder her med Dansker igen. Jeg ved ikke, hvad han laver. Men folkens, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I klikker ind på videoen her. Så ved jeg ikke, holde munter, og så må jeg bare have en fremhavn dag. Farvel. Hvad laver du, Frederik? Hvad laver du? Så hører musik. Okay, folkens, så er man herude i det kolde vejr. Vi går gå. Og jeg ved, kan han skal gå derovre. Ja, det sneer. Ja, det er ikke sneet med. Men ja, det er mega koldt. Det blæser omkring 5-6 meter per sekund. Og på grund af, at det blæser så meget, så er det faktisk oprindeligt 1 grad. Men det føles som minus 7 grader, så det er så rimelig koldt. Jeg fryser ikke endnu, men det kommer jeg nok til at gøre her hjem lidt. Og jeg tager over min bog. Ja. Men jeg skal hjem til Peter i dag. Eller Vedkendt Dansker. Der kommer også nogle clips derhjemmefra. Hvad det er, vi kommer til at lave og sådan noget. Så det er nice. Har du noget, du kan sige? Ikke andet end at jeg laver også vlog i dag. Han laver også daily vlog, så gå ind og hop. Gå ind og tjek ham ud. Men vi ses i næste klip, folkens. Okay, folkens. Jeg tror simpelthen, der er snestorm. Det sneer af helvedes til. Det fryser simpelthen hen og konstant. Vedkendt Dansker fandt over handlet, ikke? Ja. Men vi er simpelthen bare skynde os tilbage, folkens. Så ja, vi må håbe på det bedste. Vi må håbe på, at vi overlever herude. Ses, folkens. Hej, Peter. Okay. Nej. Så nu. Okay, folkens, så er simpelthen ved at gå hjem fra skolen nu, sammen med Vedkendt Dansker. Vi er lige ved inden ved købmanden, og så købe et eller andet. Det her. Ja. Så det blev lækkert. Men nu står næste stop bare på, at nu skal vi bare hjem til Vedkendt Dansker, og så filmer vi os lidt derhjemme. Forhåbentlig. Men det ser vi lige så, folkens. Der er Christian, der kørte der. Nå, men vi ses i næste klip. Banker du fanden? Perfekt. Nu er vi snart hjemme ved Vedkendt Dansker. Går lige her ved hans hus. Godt, nu er simpelthen hjemme ved Vedkendt Dansker. Ja. Yep. Og jeg har lige drukket en cola. Spist 2 skiver slik eller sådan noget. Og hvad laver du? Jeg er lige ved at sætte alt mit grej til strøm, som jeg normalt altid gør, når jeg kommer hjem fra skole. Ja. Typisk Peters rutine. Nå, men det står bare ikke på så meget i dag. Hvis jeg tror, vi skal ud på nogle ture eller sådan noget, gå lidt i byen og hygge lidt og chatte med vennerne. Og så tror jeg egentlig ikke, at det står på så meget mere. Men folkens, det er sådan nok hyggeligt. Okay, folkens, det er sådan noget tid siden, jeg har filmet. Meget ved, kan danskere, vi hygger stadigvæk sammen. Yep. Ja, og jeg tænker simpelthen snart, vi skal tage udenfor, fordi ja, vi har 15 luft. Jeg har lige fået sat min hår her, så det er fedt nok. Men yes, jeg så tror jeg bare, at vi skal udenfor nu, folkens, så vi ses der bare udenfor. Nej, det duer altså ikke. Okay, folkens, jeg skal simpelthen snart så hjem. Så vi ses i næste klip. Hej. Så er simpelthen kommet hjem ude fra Vedkendt Dansker.
Det var egentlig meget hyggeligt nok, at jeg var sammen med ham igen. Men yes, nu står den simpelthen bare på ren afslapning. Jeg tror jeg ikke, den står på anden, folkens. Men vi ses i næste klip, folkens. Okay, folkens, bare sige tusind, fordi I kigger med på den label, her. Så må du ikke følge høje videoer inden og subscribe. Måske kan du dislike videoen, så husk at skrive kommentaren. Og få det, så kan du gøre det bedre i næste video. Tips du sådan noget dernede. I kan se, hvad jeg hedder på de sociale medier. Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook. Det hele står dernede. I må bare fortsætte rigtig, rigtig, rigtig god dag. Jeg er ked af, at der kom to logs op i dag, men der gik sgu lidt kuks i det. Så ja. Men i morgen kommer der en vlog op som normalt. Men folkens, håber jeg nød vloggen her. Og så ses vi bare i morgen igen. Hej hej, folkens.